Fra den dag du kom i verden ind, har du været solen i mit sind. Det var altid dig, jeg tænkte på. Drømte om det meget, vi kunne nå. Nu sidder jeg, og nu er det forbi. Jeg har mistet dig, som jeg kan lide. Vi dansede så smukt en engelsk vals. Det var noget så smukt. Så mærkede jeg lige pludselig, at han blev tung, og så faldt han over i mine arme og var død på stedet. De prøvede at puste liv i ham og give ham massage og alt muligt andet. Men jeg var klar over, at der var ikke noget at gøre. Jeg glemmer ham aldrig. Aldrig nogensinde. Det er svært at tale om det. Det sidder jo herinde, jeg kan ikke tale om det. Det er slut. Jeg får ham aldrig igen. Jeg troede aldrig, jeg skulle opleve kærligheden mere. Og mærkeligt nok, så kom den til mig sidste år med en mand, der absolut mener, at jeg kan gøre hans liv lykkelig. Hvad så de? Jamen tak skal du have. Nej, hvor smukke blomster. Værsgo at sidde. Og det er så dejligt sådan. Så sidder jeg her, så er vi ved siden af hinanden. Jeg har fået en mand, jeg kan elske, og det gør jeg. Så nu synes jeg ligesom, at jeg får en lille smule af det, jeg har mistet. Det er vist ikke første gang, du har kysset en pige. Lad os nu se. Jeg er da ikke 100 endnu. Nej. Nej, det er nok, det har sikkert sket 2 gange. Ja, det vil jeg også tro. Ja, og så den gamle krav som dig. Ja. Godnat så. Kan du sove godt? Jo, tak lige måde. Ja. Er det ikke dejligt, når der går ild i gamle træer? Må jeg give dig en blomst? Ja, det må du gerne. Værsgo. Tak skal du have. Den er flot. Den er ved at springe ud. Tak, min skat. Tak for dem. At jeg blev vred. Sig, at det kun er os to.